Jeg kan ikke holde dig ud, så træt af din mentalitet. Så kom nu Danmark, lad være at kunne og så til. Lad dig bare høre. Hey, lad dig bare høre. Jeg får nu vandelån. Jeg skiller god til det, jeg gør. Og hvis du ikke kan lide, så skriv på YouTube og vi hørt til mig. På den gode måde, så blev en pludselig til to.